Vi skal nu lave en smerteprovokationstest af nervus femoralis, og det laver vi, hvor Mads han er i fremliggende position. Den første bevægelse, som vi laver passivt for at sætte nervus femoralis på stræk, er en flektion af knæet, hvor vi tager op, og vi spørger så, om det producerer nogle af de smerter, som han måtte eventuelt have haft. Og hvis det så ikke gør det, vi tager den helt op her. Hvis det ikke gør det, kan man tage fat her ned om knæet, stadig med flekteret knæ, støtter lige op og laver en ekstension af hoften. Og det skulle så producere smerterne.